Jeg vil gerne snakke om Phineas og Ferb. Helt præcis så vil jeg gå igennem, hvad det er, historien, og så forklare rimelig kort alle episoder. Så hvad er Phineas og Ferb? Phineas og Ferb, det er en serie på Disney Channel, lavet af Dan Povenmire og Jeff Swampy Marsh. Men for det meste så kalder folk den bare Dan og Swampy. Og hvis I åbenbart ikke har hørt, hvad Phineas og Ferb er, så er det en 104 dages sommer, hvor Phineas og Ferb laver alt muligt, imens Perry angriber Doofenshmirtz. Og som en helt speciel i den her serie, så der er minimum én sang per episode. Indtil videre så har de lavet 4 sæsoner, 2 film og så meget andet. Men for det seneste, så skal de så lave en sæson 5 og 6. Så deres historie. Så det starter med, at Dan og Swampy, de arbejder sammen i mange forskellige serier, som Rocky's Quirky Life, eller hvad det nu er, den hedder. Hvor det så lige pludselig, så sidder Dan på en restaurant, og så vælger han så at tegne en trekanthoved, øjne, som så er blevet til Phineas. Og så startede det 10 års rejse med både at lave serien og få den godkendt fra kanaler som Disney, Nickelodeon og sådan noget. Fordi det var virkelig besværligt, for folk var virkelig... Det er for kompliceret med 2 plotter på samme tid. Det bliver bare for kompliceret. Og selv Disney fra starten af var lidt, det kan ikke gå, men de vælger så at sige god for det, og så begyndte det. Men efter de har godkendt det, så har Disney ikke været en fan af det. Og grund til det er, at de fleste serier, de starter meget med at skrive manuskriptet, og så laver de tegner de så i forhold til, hvad det er, man har skrevet. I forhold til Phineas og Ferb, de gør det nærmest en modsatte retning, hvor de starter med at tegne, og så skriver de så manuskriptet. Og 2007, det var så første gang, at episoden blev vist, og det var et hit. Alle var en fan af det, og det var helt indtil sæson 4, hvor det så er dem, der lavede sæson 4, de gad gerne begynde på en sæson 5, men fordi de kun var halvvejs, så var Disney lige på at skulle lige føle, hvor folk får sæson 5. Så de valgte så at stoppe den, og så for at promote Disney+, så spurgte Disney så at lave en film, og så i 23 så spurgte de så om at lave en sæson 5 og 6. Ja. Så nu er det forklart alle episoderne. Jeg ved godt, at alle episoderne ikke helt følger det samme, men det er princippet. Så vi starter med Phineas og Ferb, som er i deres backyard og lige slapper af. Og så kommer Phineas på en virkelig god idé, og så siger Ferb, I know what we're going to do today. Og så lige pludselig, hey, where's Perry? Så kommer vi så her til Perrys lager, hvor han så får en information fra Major Monogram. Og så fra det her øjeblik, så bliver historien så splittet op i 2. I den ene, der har vi Phineas og Ferb, som laver en crazy invasion. Så kommer Isabella lige, og så siger, what you doing? Og så imens det sker, så ser Candace, hvad de laver, og vil gerne fange den, og løber hen til mor. Og så i den anden plot, så flyver Perry hen til Doofenshmirtz Evil Incorporated, hvor han så bliver fanget, fordi at Doofenshmirtz har lavet en crazy plan, både i forhold til det, han oplever nu, men også i forhold til meget, hvad han har oplevet i barndommen. Men til sidst så ender det med, at Perry slipper løs, Doofenshmirtz Inator bliver ødelagt, rammer Phineas' Ferb invention, som gør, at den kommer væk lige før Candace ser det. Og det er basically alle episoder, der er lige en sang hist og pist, men det er det. Yes.